Yes, jeg tror vi optager stadig. Vi har den der flok mennesker, der går dernede. De skal selvfølgelig lige den vej, hvor jeg tænker mig at gå ind her. Det blæser for meget, til jeg kan gå og optage med det Canon videokamera. Lad os komme ind i læge, men der kommer alle de mennesker sikkert. Om 2 minutter går vi alle sammen igen her. Det er også lige meget, jeg for sjov skyld, jeg optager. Det er jo fordi, at jeg udgiver det her på YouTube. Jeg udgiver jo det her on-cut, så jeg skal også tænke på, når jeg snakker, hvad jeg skal sige, så ellers kan jeg jo bare være rundt og optage. Nu er det jo en anden måde at optage på. Hvis jeg edit med klipper med video, så kunne jeg bare lade kameraet køre, og så kan jeg bare klippe det ud, jeg selv skulle bruge. Og klippe de mennesker ud, som ikke skal være der, og alle irriterende lyde og ting, der irriterer mig. Det kan jeg ikke. Ja, ligesom det her. Det her er jo en hver anden YouTuber har jo klippet det halve minut ud. Yes, jeg skal altså til at lære at edit mit video lidt. Hvis jeg skal videre med mit YouTube, så skal jeg lære at klippe det på den måde. Men det skal jo mig selv, der gør det, fordi jeg skal også være en... Det skal være en personlig måde. Jeg skal ikke have nogen til at sidde og klippe mit video alt muligt mærkeligt. Jeg skal jo så selv klippe, hvad jeg synes skal med, og hvad de effekter, jeg vil have på og sådan ting. Jeg ved godt, at nogle YouTuber de får andre til at klippe deres video. Yes, ja, så havde jeg en nær ven, jeg kendte, som jeg har kendt i mange år, og en god kammerat, som kender mig godt, så det var altså noget andet noget. Jeg skal ikke have nogen fremmede til at sidde og klippe mit video og sidde og udgive det på min YouTube-kanal. Yes. Jeg synes, det er fint nok, som jeg optager her. Det er sådan, som Monko TV optager. Vi optager on-cut. On-top, on-cut og ligesom, nej, optager ligesom i livestream. Man kan heller ikke klippe en livestream. Det er også derfor, det er altså heller ikke skide god dag at livestream. Ude ved gaden og på byen, fordi man kan altså ikke klippe det ud. Hvis man kommer til at optage noget, man ikke skulle, og nogen der bliver vrede, og de kommer med på video. Kan man altså ikke klippe det ud, fordi der sidder altså også nogle tumper i den anden ende, der sidder og optager det. Og så ligger det ud på deres egen YouTube-kanaler. Hvis man er sådan en rigtig stor YouTuber. Ja, der er de der framegrabbers, der er sikkert nogen, der sidder og optager de der livestream også. Så hvis man laver et eller andet totalt kikset, så sker der kikset. Så kan man altså ikke få det væk. Yes. Men jeg tror ikke rigtigt, der har den der park, som jeg snakker om, med det der Manfrotto håndstativ til 360, og så det der SDHX-kort, nu det hedder, til mit JVC videokamera, lige ved at kalde mit Java videokamera, der er det ikke. Nej, jeg kommer aldrig til at bruge det der JVC, jeg synes, det er rigtig ked af, at jeg fik købt det. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det til. Det er dårlig lyd, og jeg kan ikke lide, hvordan videoen er på den. Jeg kan ikke lide farvebalancen og lyse. Den er sådan, ja, det er ligesom lidt billig compact kamera til 500 kroner, rent usagt. Jeg tror, man kan få et compact kamera, der kan optage bedre video til 600-700 kroner. Sådan en point and shoot kamera fra Sony eller Canon. Yes, det er også noget andet, jeg tænkte på, måske at købe alt muligt mærkeligt gamle brugte Canon og Sony kameraer på blå avis, og så prøve at lave noget video for sjov. Men for 400 kroner kan man få de der compact kameraer faktisk med ny emballage med lader og alt muligt, som folk de prøver at sælge. Yes, som de har givet 1000 og et eller andet kroner for. For mange år 1500 for. Nu sælger de så til 200-300 kroner. Så det kunne også være sjovt at have. Men de optager sig i 720p. Men hvis det er god kvalitet til 720p, så kan man også. Det er jo bare for sjov skyld. Yes. Jeg så ham der amerikanske YouTuber, Casey Neistat, var noget, han havde også en samling af alle mulige billige crap-kameraer, Sony og Canon.
som han også bruger at optage og klipper den i hans video til alt muligt dyre kamera. Men jeg kan jo altid bruge sådan nogle billige kameraer til et eller andet sjov. Der kan man jo sætte 20 kameraer til at optage samtidig og et eller andet der. Så klip det hele sammen. Det er jo meningen af det, man optager på kamera. Det er jo meningen af, at det er jo sådan noget råfilm-agtigt. Og så er det jo meningen af, at man skal sidde og edit. Klip det video sammen med alt det råfilm, man laver til et eller andet spændende. At putte noget musik på og tale og sådan noget ting. Yes, det gider jeg så ikke at sidde rigtig mange timer med at gøre om dagen. Men jeg har tænkt mig måske at tage på en filmhøjskole. Sådan et halvt år eller et år, hvor man lærer at redigere video og edit. Det kunne jeg godt. Ikke som filminstruktør lignende, men jeg tror, jeg skal på sådan en video, altså sådan en filmlinje, der har noget at gøre med, hvordan man optager video og redigerer video, hvordan man arbejder med video. Jeg skal ikke på sådan en linje som filminstruktør lignende. Jeg skal have det. Jeg skal lære, hvordan man klipper video, hvordan man optager, og hvordan man laver manuelle indstillinger på et kamera. Og forskellige linser, og hvordan man laver forskellige shots med kamera. Der er forskellige typer shots, man laver. Og yes. Så kunne det jo være, at jeg møder nogle andre også. Unge mænd, som er interesseret i at lave video og det tekniske og kamera. Det ved man jo aldrig, så yes, spørg Kasper, har været på en filmhøjskole i Fredericia på en filmlinje. Det var lige prøve at undersøge, hvad er det for en linje, der har der, men det er som sagt, det er ikke en instruktørlinje. Jeg tror, jeg skal mere praktisk, og jeg skal lære en video edit videolinje, hvor man er sådan en kameramands videolinje, hvor jeg skal lære at optage med videokamera og jeg skal lære det tekniske edit og sådan nogle ting. Det der med at optage video, det kan jeg jo godt. Jeg skal jo ikke være sådan, hvad jeg er filminstruktør, så... Yes. Men det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg vil gå lidt videre. Det kan være, jeg lige går op til den der pizzabutik, og de har sådan noget to hakkebøffer med pomfritter. Og salat, det har jeg faktisk aldrig nogensinde købt. Jeg har altid købt de der frokostpizza, men de er så stedet fra... Jeg tror, det er 67-73 med cola, og det ved jeg så ikke, hvordan der er hakkebøffen på pomfritter. Jeg tror, jeg cykler derop nu og æder i landet, og så tager jeg hjem, og så kan det være, der kommer en pakke senere. Yes, cut.